Jeg hedder Lisbeth. Jeg er 62 år. Jeg har arbejdet som lærer i rigtig mange år, og de sidste 15 år som efterskolelærer. Jeg havde planlagt at gå på pension sidste sommer, men af forskellige årsager, så blev det ikke til noget. Og en dag læste jeg en artikel i Herning Folkeblad om Folkekirkens familiestøtte, og den lød virkelig spændende. Og så har jeg siden arbejdet som frivillig ved Folkekirkens familiestøtte. I dag der er jeg forældreven hos en familie, der har haft store udfordringer med et spædbarn, der har grædt og grædt og grædt i timevis. Og når han endelig er faldet i søvn, så er det måske 20 minutter eller en time, hvor så overskud har der virkelig manglet i den familie. Og jeg tror, at når jeg kommer, så er det, okay, der er en, der lige kan tage den her lille unge, så jeg er fri for ansvaret. Bare lige en time eller halvanden. Der er en, der har roen. Halløj. Halløj. Der kan se sig igennem og fortælle os, at det skal nok gå det her. Vores samtaler i familien gik jo i begyndelsen rigtig meget på den her lille gut, og hvor træls han havde det. Men efterhånden, som jeg kom til at kende familien bedre, så er det egentlig alt muligt mellem himmel og jord, vi taler om. Hej. Og så er han tilfreds. Ja. Jeg er for dem en del af et netværk, som de måske ikke har så meget i dag her i området. Ja, super, vi ses. Jeg skal ikke fikse deres problemer. Jeg kommer som et medmenneske og lytter, og det er faktisk måske den allerstørste opgave. Det er at lytte. Det er at give lidt opmuntring. Det er at anerkende de problemer, de har, og forsøge at måske finde nogle lyspunkter, trods alt. Som du plejer at lægge om. Ja. Det er bedre barn. På et eller andet tidspunkt, så skulle min hjælp gerne gøre, at familien kan klare sig selv. Hvad siger du? Jeg tror, at man som forældreven skal kende sig selv rigtig godt. Man skal kende ens grænser, ens egne grænser rigtig godt. Så skal man være i besiddelse af en tålmodighed. Og så tror jeg også, man skal være åben og empatisk. Kaffe eller te? Jeg synes, jeg er blevet klædt godt på til at komme ud og være i en familie. Men der vil selvfølgelig altid være nogle små tvivlsspørgsmål. Men har jeg dem, så er det bare at ringe til koordinatoren. Så står hun der, og så hjælper hun. Nej, men han kender jo Lisbeth. Mit arbejde som frivillig ved Folkekirkens familiestøtte, der bruger jeg nok halvanden time om ugen ved familien. Så det her, det er noget, alle kan afsætte tid til. Men det er jo også det, der er det gode ved dig, altså at du kommer her og er ved os i vores hjem, at vi ikke skal pakke Frederik sammen og pakke Hella sammen og skal køre et eller andet sted hen. Det var vores udfordring for os dengang. Jeg har det godt, når jeg går fra den her familie og føler mig altid velkommen. Så jeg er nærmest sådan lidt høj, når jeg går derfra. Og min mor var her.